Altså. Færdig. Hi guys. Du lyder som en lille dreng, som jeg har set på YouTube. Okay. I skal lige vide, hvis I kan høre mig lige nu, at en gang imellem, så min mikrofon den automuter, så en gang imellem kan I ikke høre mig, når jeg virkelig siger noget. Og nogle gange pauser jeg videoen, fordi jeg skal måske på toilet. Okay, det cutter jeg ud. Ja, gør det. Ellers skal de bare høre på mig, der snakker. Nå, men jeg starter det nu. Ja. Vi skal i Dust 2. Okay, og vi skal være mod hinanden, ikke? Ja. Det er lige godt. Jeg fryser. Må jeg godt være... må jeg godt være T? Terrorist. Mm. Det må du godt. Jeg er også ved at blive træt af at være dem hele tiden. Er du tit? Ja. Så kan du... Storebror i hvert fald med dig, så er jeg hele tiden counter-terrorist. Okay. Nå, er det rigtigt, at din storebror har det også? Ja. Det kan være, han tror Min på... papfar har det også. Og han spiller ikke lige nu. Og så muted den. Nej, jeg siger bare ikke noget. Oh my god. Ja, der. Vent lige lidt, jeg skal lige råbe af en. Øjeblik, måske skulle jeg sætte min lyd ned. Øjeblik, jeg sætter den lige lidt nu. Det er måske lidt højt. Fuck off. Sådan. Sådan der. Det burde være okay. Fuck off. Okay, hvis Markus han går den her vej, så bliver det sjovt. Vent lige lidt. Fuck off. Super. Okay, det var bare en bot. Det var ikke så sjovt. Ja, jeg er ikke kommet ind endnu. Hvorfor har du ikke kommet ind? Det ved jeg ikke, den loader hele tiden. Hold kæft, det var godt lavet. Ah, fuck. Markus. Fuck, Asphax. Okay. Markus. Hvad? Lige før ikke da. Ja. Der var en bot, der kom gående ud for at angribe os. Ja. Og så skød jeg bare tilfældigt. Sådan et skud. Og så ramte jeg den i hovedet, så den døde på et skud. Ja. Fuck off. Jeg har lige fået en fuck off kills, mand. Hvorfor begynder du også at sige fuck off? En fucked up. Har du set det? Ja, den der, jeg fik lige 14 points i første Så er det tid til at kun at vælge pistoler. Det er sjovt. Synes jeg i hvert fald. Du ved ikke mindst ikke, hvor jeg går hen. Nej. Men du ved heller ikke, hvor jeg går hen. Fuck. Fucking godt. Jeg har lige dræbt tre inbots. Ja, jeg har dræbt Så 4 af få dine 4 inde. bots. Lol. Nå, du har dræbt 4, og jeg har dræbt 4. Fuck det. Så er det bare os to. Fuck dig! Run, bitch, run! Okay. Hvor fuck er du henne? Fuck dig! Jesus, hvor er det godt. Du vidste bare lige, hvor jeg var, eller hvad? Ja, Hvordan vidste du det? jeg har været der mange gange. Det er det, jeg er, hvis jeg er ved at blive angrebet. Okay, så du har trænet spillet lidt efterhånden. Ja. Hvorfor har du ikke taget det der skins på, som jeg har givet dig? Fuck dig! Okay, det skulle jeg ikke have gjort. Okay, det skulle jeg heller ikke have gjort. Markus, hvorfor har du ikke taget de der skins på, som jeg har givet dig? Fordi jeg ikke ved, hvordan man gør. Hallo. Hvad? Dø!
Find den fucking bombe. Hvis du ikke finder den, så bliver du bomben. Vi er fucking dead. Vi er så døde, fyre. Run! Ej, fuck dig. Fuck dig. Hvor bomben? Nej, please. Faster! Woohoo! Woo! Okay, nu. Jeg brugte en bot til det. Okay, så tager jeg bare. Så plukker. Så plukker. Og så stopper den. Jeg plukker dig ned. Super, du kan sige hele sætninger. Jeg plukker dig ned. Super. Lige hvad jeg gad at høre. Shit! Oh, fuck you! Fuck. Der stod jeg lige, var. Oh, fucking asshole. Du troede dig ikke. Du troede da ikke? Troede du ikke? Og så stoppede den igen. Jeps, det er irriterende. Troede. Og så stoppede lyden igen. Hej, helping. Troede du jeg ikke var der, eller hvad? Ja. Seriøst? Ja. Jeg tror ikke, du vil være sådan en assbag og gå det tilbage til det sted. Løb! YOLO, bitches! Oh, for fuck's sake. Ah! Der stod du! Fucking assbag. Okay, jeg kunne ikke zoome der. Jeg kan ikke finde ud af at zoome. I'm not the zoom master. Okay, fuck dig. Fuck dig. Get a fucking left, bro. Det lyder underligt, når det begynder at stoppe lige pludselig. Oh my fuck, jeg kom bare sådan bagfra dig. Det lyder meget underligt, når lyden stopper lige pludselig. Hallo! Tak for tingene! Fuck off. Hey. Hvor er jeg på vej hen? Ah, fuck. Ikke den vej. Come ud. Hey, der ligger mit lige. Ej! Fuck dig. Kan du ikke være dårligere til det her spil? Hva? Hvad? Kan du ikke lige være dårligere til det her spil? Mig? Ja. Ej. Der står du. Fuck dig.
Ah! Du er en faster! Fuck off! Fucking asshole! Fuck. Run! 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 Fucking bitch! Altså, jeg skyder. Og så stoppede lyden igen. Wadi. Ja, nu snakkede jeg langsomt. Nu lyder det som om du er på drugs. Hvor godt, var. Hvorfor fuck så glipper du ind i ilden, makker? Gør den her vej. Altså, jeg har kun løbet den vej. Fuck, man, jeg hører det skud der. Jeg er også! Fuck off! Fucking assback, mand! Okay, han var der. Ja, det var mig. Er du træt af mig? Ja. Meget. Jeg kommer bare sådan hele tiden. Venner, jeg ved hvor han vil gå hen, så bare gå efter mig. Men lad mig lige først komme foran. Lad mig ikke komme foran. Jeg skal ikke foran mig. Okay. Fucking assback bots du har. Fuck dem. Jeg kan dø hver eneste minut nu. Hej. Fucking bot. Jeg havde kun et liv. Lad mig overleve den her. Læg ham. Flæk mig ikke. Det er lidt for sent, jeg har lige sagt, de skulle gøre det, ikke? Ja, de lytter heller ikke til mig, for de er ikke på mit hold. Wow! Fuck dig! Fuck! Har bomben. Den. Jeg har bare fucking 12 liv, man. Fuck off. Det der var kraftigt. Lad være med at dræbe flere af mine bots. Jeg elsker dem. De er søde. Hvor fuck bliver din mand af? Okay, der var han. Lige kom derhen. For fuck's sake. Der var jeg lige hurtigere end dig. Fuck dig. Fuck off. Hold kæft, et shot. Den fortjente du. Prøv lige til. Og så stoppede lyden igen. Lav langsomme sætninger, så kan jeg høre dig. Ikke sådan. What the folk dør foran mig nu. Bitches. Fucking bot. Fuck dig. Okay, du var bagved mig. Fuck dig. Jeg var slet ikke bagved dig. Jeg så det godt. Skal lige se, om jeg kunne narre dig jo. Jeg er ikke jarme i det her. Hvad? Jeg er ikke jarme i det her. Vel. Hvad? Døs på Jama, det der. Det skal jeg kraftedeme sige til ham næste gang. Han må ikke se den her video. Okay, nu er vi begyndt at gå den anden vej. Hvad fuck var det?
Ja, det får du nok aldrig at vide. Nej, jeg hørte en, der åndte bag ved mig. Oh fuck. Jesus. For helvede! Nu gør du den anden vej. Fuck dig. Lige mens jeg ikke er der. Au. Au. Pain. Pain in the ass. Okay, fuck dig. Fucking asshole bot. Kæft, hvor er det godt der. Mike. Fucking Mike. Hvad? Ham der botten, han hed Mike. Ja, god idé. Kun én fyr. Og stå alene. Super. Okay, det var ikke en god idé. Det var slet ikke mig. Fuck you! For fuck's sake! Var det bare Jeg kan ikke høre dig. noget andet? Hvad? Hvad sagde du? Det er min. Jeg kan stadig ikke høre dig. Jeg headshottede alle. Fuck dig. Hvorfor? Det var Hvad? mine bedste venner. Det var min bot. Han skød jeg bare. Han flækkede jeg helt vildt. Ham der Mike, han dræbte mig på et tidspunkt. Han dræbte jer alle. Han var den anden bedste. Mike, fuck off. Han var den anden bedste fra mit hold, på grund af, at han headshottede jer alle. Jeg kan ikke lide ham. Han er for en god. Han håber, Han er jeg fucking får. douchebag. Jeg håber, jeg får ham igen. Han er douchebag. Nej. Jeg skal bare gøre alt arbejdet de første par runder. Og så gør han lige det sidste. Han er fucking douchebag. Det siger du ikke. Han skal fuck off. Go fuck himself. Det værste er, at jeg havde også købt... Markus, Hvad? jeg havde også købt en sniper, så jeg kunne altså gjort det. Jeg havde ikke nogen sniper. Jeg kan ikke lide sniper. Okay, må jeg godt gå og se det til nu? Ja, det må du godt. Så skal du Fordi godt... at jeg døde i det. Du døde ikke. Du tabte bare. Rimelig stort endda. Er ikke det samme? Nej. Der er sgu da forskel på at tabe et spil og at dø i et spil. Oh, fuck off. What the hell? Jeg kan ikke bevæge noget af min skærm. Dræb mig. Kill me. Kasper, jeg er ved spawn, så dræb mig, please. Gimme. Jeg kan ikke bevæge noget. Jeg kan kun se det, jeg ser på. Jeg kan ikke bevæge noget af mig. Kill me. Det er fucking farligt at gå ned i jeres spawn, fordi der er... Jeg kan ikke høre dig. Jeg kan slet ikke høre dig. Hvad sagde du? Dine bots dræbte mig. Kill me. Jeg kan ikke bevæge noget. Hvorfor har jeg pumpen? Ja, I kan bare gå, mens jeg bliver her ved sporen. Kan du ikke bevæge noget? Nej. Jeg kan kun se. Alt går. Jeg kan bare ikke bevæge mig. Hey, der var mit våben. Lad mig gå. Hej. Lad mig få den bombe tilbage, please. Hallo? Hej. Hvem end du er. Kill me. Hej. Danke. Jeg kunne ikke bevæge noget. Jeg slog dig bare i ryggen. Jeg stak dig ned i ryggen. Thanks. Jeg kan stadig ikke bevæge mig. What the fuck? Kasper, jeg pauser altså videoen her og lige går ud og spiller ind igen, okay? Throwing flashbang.
Ja, det tror jeg også er en god idé. For helvede. Åndssvagt. Hvorfor smider min mand bomben hele tiden? Fucking asbak. Cæsar en minut. Okay. Ej, nu begyndte den. Jeg glemte at starte. Stop! Jeg skulle have blevet i sengen. Nej, vent, jeg skulle ikke have blevet i sengen, så kom du. Jeg gør lige den måde, jeg bare er på. Sagde du noget? Hvis jeg blev i sengen, så kom du jo ind i sengen. Fuck det. Ad. Når du tænker... Stay out. Jeg kan ikke høre dig. Sagde du noget? Du har ikke stoppet videoen, vel? Nej, jeg begyndte den. Hvorfor? I må godt blive derude og kæmpe. Jeg bliver inde i huset. Fucking psycho. Hør da! Dø. I skal høre det til aftensmad. Men kom tilbage. Hvad er der? Fuck this shit, I'm out. Jeg kan godt høre gulvet. Jeg er ikke døv. Jeg kan godt høre dig bevæge dig herinde. Fuck this shit, I'm out. Run, bitch, run. Hi! Nå, nu er der... Og nu kan jeg køre dig igen. Nej, hvor er det irriterende. Lad mig komme ind. Jeg magter det ikke mere. Bliv væk fra min ejendom. Siger jeg, så kommer han tilbage til min ejendom. Fuck det. Væk med dig. Super, nu kan du høre. Så jeg lige en. Fuck this shit, I'm out. Hej. Lad os blive venner. Vent, vi er venner. Jeg kender dig ikke. Jeg kalder dig for bot. Ban. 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 Hello. Mr. Botman. Let's do this. Ah! Tak for at beskytte mig. Jeg vil altid huske dig. Du er her stadigvæk. Fuck mig. Og nu kan jeg køre dig igen. Hvad sagde du, han var? Hvad? Hvad sagde du, han var? Jeg kan ikke høre det meste af, hvad du siger. Ej, det var sgu da også godt, hva'? Fuck off! Bliv ude! Hør da! Stop med at komme ind i mit hus, sådan der. Sådan der tror jeg ikke rigtig terrorister er. Okay, fuck det. Fuck dig! Der kommer en til op til dig. Der er en, der... Hvad? Jeg kan ikke køre dig. Hallo? Er her nogen? Jeg bliver... Bliv væk! Jeg har ikke dine penge! Han gik... Jeg gik ikke!
Jeg kommer igen, bare rolig. Fuck this shit, I'm out. Og der ligger gode våben over det hele. Flashback! Det var ikke flashback. Flashback! Åh, fuck dig. Hvor er du? Ah! Der var du. De grin lyder fucked. Der ændrer sig i løbet af tiden med at blive ældre. Fuck this shit, I'm out. Jeg går ind i mit hus. Okay. Jeg har slet ikke lige prøvet at flække dig helt vildt. Oh fuck. Dan. Dan. Hej. Killing! Looks like we're gonna have chicken. Yes! Vent. Det er os, de mener. Fuck! Hvorfor gemmer du dig hele tiden i den her bane? Jeg vil ikke dø. Er det derfor? Ja! Men jeg dør lige meget, så fuck det. Hvorfor sagde du min næse? Fuck this shit, I'm out. No. Stay there! Jeg sagde, du skulle blive. Hvorfor bliver... Stay. Fuck this shit, I'm out. Okay, fuck det. Jeg sniper. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jeg vil snipe dig nu. Okay, nu hørte jeg det. Run, bitch, run! Ikke den vej, for helvede. Jeg får dig. Jeg mener, jeg har dig fast. Fuck, man. Hvor du fik mig. Fuck, man. Jeg døde. Fuck, man. Inde i... Det var heldigt. Hvorfor hører jeg musik her det? Shit. Kan du høre det? Jeps. Og rammer du nogen? Ikke en eneste. Det er bare lyden af min gode sniper. Det er bare lyden af min gode sniper. Siger du også, at dør en af dine mænd? Dumme kop. Kaffe. Ej. Halløj! Jeg sniper dig på en eller anden måde. Fuck ham. Er der flere? Ja, det er mig! Shit! Okay, vi Der kommer. er ingen hjemme! Bliv ude! Jeg tror, de hørte mig. Okay, fuck det. Jeg tror, de hørte mig. Det hjælper på film. Plejer jeg at gå, når de hører det? Okay, en sidste gang. Det virkede ikke lige her. Nej, i hvert fald ikke. Du burde seriøst prøve. Dan. I'm going in, bitches. Ikke ind i ilden, i hvert fald. Stay out! Fuck dig. Ej. Jeg snipede dig. Dø! Okay, fuck det. Stop med at skyde gulvet. Hvad har du gjort dig? Du ved ikke, at det siger... Jeg kan ikke høre dig. Og at gemme dig en sidste gang, det er sidste omgang.
Jeg gemmer mig. Det er sidste omgang. I dør nu. Hey du, er du med mig? Kom bot, jeg kender dig ikke. Bare løb. Kommer du? The fuck? Er der nogen herude? Nej. Askibang. Jeg skal over det der. Askibang. Okay. Askib. Hønne. Askibang. Askibang. Hønne.